Hi zum, ja, nicht willkommen zu meinem Video. Guten Morgen, Melanie! Hvad har du at fortælle? I går havde jeg en legekammerat på besøg. Sofia? Sofia. Hun var rigtig sød. Meget sød. Og det gik godt? Det gik rigtig godt. Og på lørdag så skal vi sove sammen fra lørdag til søndag. Ja, din første overnatning ude, mens vi bor her i Vejle. Ja. Det er lidt vildt. Det har været lidt hårdt endnu. Det har været lidt hårdt for Malika det første stykke tid efter vi er flyttet, fordi at hun savner sine venner på Bornholm. Hun savner dem faktisk rigtig meget. Hun savner dem så meget, så hun er ked af det over i skolen og ikke rigtig kan lide at snakke med pigerne, fordi hun føler at de minder hende for meget om hendes gamle veninder. Ja. Og hun har været rigtig ked af det. Og nogle gange tænker jeg bare, at jeg ikke har lyst til at flytte alligevel. Ja. Hun, føler lidt, at hun ikke skulle have sagt ja til at flytte, men nu går det den rigtige vej. Ja. Altså, du savner selvfølgelig stadig dine venner på Bornholm. Men Maja, hun kommer også over på et tidspunkt. Ja, en gang i næste måned. Ja. Ja. Der går lige nogle uger, skal det, ikke? Ja. Men jeg tror, vi filmer også der, når Maja hun kommer, ja. Og vi skal hen til noget det der. Det synes jeg. Fordi jeg tror, jeg kommer til at græde lidt. Men der går mange uger, før hun kommer. Så vi får filmet nogle andre videoer inden da. Nå, men i hvert fald, Malika, hun skal overnatte hos en veninde. En rigtig sød pige, faktisk, der hedder Sofia. Fra lørdag til søndag, og det er vi lidt spændt på. Og så skal du starte, det har vi jo fortalt, du starter til ballet den 19. april. Og vi skal også starte til gymnastik. Og vi har været nede i gymnastikhallen og hente et telefonnummer. Ja. Til en gymnastiklærer. Ja. Nu skal mor bare lige tage sig sammen til at ringe til, for det har jeg ikke fået gjort. Men det må vi gøre snart. Ja. Men Malika skal i skole nu. Ja. Og jeg skal på arbejde her kl. 10. Men vi kan jo lige filmes ved senere. Vi ses. God dag. Hej. Så kommer Malika hjem fra skole på sin cykel. Hej skatter. Har du haft en god dag? Ja. Den er altså så fin, din cykel, den er. Ej, nu er den. Ja. Den er også bare, jeg tager den på. Men der er vel heller ikke nogen grund til, at den skal være på? Det ved jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Det er gået godt. Ved du, jeg fik besøg af på arbejdet. Hvem? Moster Susie. Hun var lige inde og sige hej. Hvordan har hun det? Hun har det godt. Okay. Hvordan har din dag været? Den har været fin nok. Hvad har I lavet? Vi har været på politiskole, og så har vi været ude at cykle. Har I været på politiskole? Ja. Og det gik helt godt. Hvad lavede I sammen med alle politimændene og damerne? Vi fik en hel masse at vide, vi stillede nogle spørgsmål, og så skulle vi så lige bokse lidt, og sådan lidt. Der var sådan et rum, hvor der var sådan meget forskelligt. Og så bagefter der, så skulle vi ud og se på bilerne. Meget forskelligt. Og så skulle vi så... Var I inde i bilerne? Ja. Har I skudt? Ja. Med vandpistoler? Nej, ikke med vandpistoler. Det var rigtige pistoler. Det var bare ikke sådan... Det var bare laser, som der skød på skærm. Nå. Var du god til det? Ja. I starten turde jeg ikke sådan helt, fordi jeg var lidt bange. Ja, og jeg rystede, da vi skulle gå derind. Så jeg vidste, at vi var mange. Ja. Skal vi gå ind? Ja! Hvorfor er du så træt i dag? Vi har lige været på cykel, og så var det sådan op og bakke, ned og bakke, op og bakke, ned og bakke. Hvor mange kilometer har I cyklet? 7. 7 kilometer? Tror jeg. Det var i hvert fald det, hun sagde et eller andet med. Men var I andre steder henne end politiskolen? Mm-mm. Jo, cykelture nu, men sådan ikke. Nej. Men der cyklede I bare rundt i byen, eller hvad? Ja. Så I har faktisk slet ikke lavet skoleting i dag? Nej. Skulle I så slet ikke have haft taske med? Jo, fordi der var også... Nej, det tror jeg faktisk ikke, vi skulle, men det gjorde vi alligevel. Ja. Okay. Og fortæl, hvad du skal på lørdag.
Jeg skal sove hos en veninde. Mm-hmm. Det bliver hyggeligt. Skal vi ellers? Vi skal ikke. Vi skal ikke noget. Jeg tror bare, mor og far, vi skal ordne hus. Vi skal, jeg skal pakke nogle flere af de der sække og flyttekasser ud. Jeg har ondt i min hælspor. Har du ondt i din hælspor? Ja, og så rækker jeg også om, så det gør ondt her. Lige her. Ej, der er en kartoffel på vej ud af din strømpe. Jeg har også ikke der. De skal da bare smides ud. Jamen det har vi haft. Det har du haft sagt også der. Det har du haft sagt, men jeg magter bare ikke at smide dem ud, fordi de er gode. De er sgu da ikke gode, når tæerne stikker ud. Det var der ikke. Der det var jeg tog på. Nå, okay. Hej. Hej. Nu var det ikke så længe, så skal jeg lige mødes med nogle andre damer her, hvor vi bor. Mm. Fordi at vi skal kæmpe lidt for, at der kommer legepladser her, hvor vi bor. Og vi skal kæmpe lidt for, at vi måske kan få et grillområde. Og et eller andet hygge til børn bare. Vi har jo en hel mark. Vi har en hel mark, som ikke bliver brugt, men jeg ved ikke helt, hvem der ejer den. Men så jeg smutter her snart, så vi vil bare lige... Sige tak for i dag. Sige tak for i dag. Husk at like og subscribe. Det er nemlig rigtigt. Og hvad hedder det på dansk? Lige. Nej. Mm. Lige. Subscribe, ved ikke, hvad det betyder. Abonner. Abonner. Ja. Men tak for en hyggelig dag. Ja, det siger jeg også. Mm. Vi har lige spist pølsemix. Ja, pølsemix med spejlæg. Og i morgen så er det kun dig og mig, der skal spise for resten. Hvorfor? Fordi far han er på kursus helt til klokken bag om aftenen. Bag om aftenen? Hvad skal vi så have? Jeg har bare købt sådan nogle frysepizzaer. Og så tænker jeg bare, at vi skal have masser af tabasco på. Nej. Hvorfor? Jeg tænkte på noget andet. Hvad tænkte du på? Den der laksepasta. Nej, det har vi lige fået, skat. Det har du lige lavet til os, jo. Eller pandekager. Det kan vi se på i morgen. Jeg skal op. Jeg skal på arbejde klokken 7. Så jeg skal tidligere op i morgen. Mm, men det skal være bananpandekager, hvis det skulle være. Ej, hvis det skulle være, så skulle det være almindelig pandekager. Så kan du bare skære bananer ud, og så komme dem ind i. Ja. Yeah. Du laver sådan noget. Men jeg ved ikke, om det bliver det skal. Du må se, hvor træt jeg er i morgen. Måske jeg ikke. Jeg kan godt lave pandekager. Alt kan ske. Ja, skal vi så ikke også filme i morgen? Skal vi filme i morgen, når det bare er dig og mig hele dagen? Eller når du kommer hjem fra skole? Ja. Men skal vi så lave noget challenge i morgen måske? Hvad skulle det være? Det ved jeg ikke, det kan du jo tænke over. Hvis der er nogen af jer derude, der har en challenge, så skriv lige kommentar. Så skriv lige kommentar, så tjek lige kommentar. Så kan vi se, om det er noget, vi gider, eller noget, vi har lyst til. Mm. Ikke? Gør det. Hjælp os lige med at finde ud af, hvad ja, det skal. Vi har virkelig brug for hjælp. Vi kan lade ikke det. Ja, så har jeg en, hvis der ikke er nogen. Vi vælger selvfølgelig jer, hvis det er. Ja, men jeg synes, jeg kan huske noget med Jolina. Hun var ret god til at finde på alt muligt chance. Og jeg tænker lidt, ja. Jolina, hvis du ser med, så skriv lige i kommentar, hvad det er for nogle challenge, vi skal lave. Så vælger vi dem. Ja. Kan I have det godt? Hej. Hej.